du også er glad for, at vi skal have en hund mere med det? Ja. Ja. Tror du, der er lidt godt med arbejde? Man har lært det. Man lærer det hurtigt sådan noget, så sprætter hun bagud med benene også. Det var sjovt at se, ja, det gjorde hun. Du kan se, hvad jeg kommer til. Nej, se det mig ikke. Jeg synes, det er hende der står på gården i Knivebøde. Hun der elsker at være på en gård. Ja, det er fint. Der er du en lille pigkat. Ja, en lille pigkat. Prøv at se, du kan det her. Ej, sådan det er fedt. Jeg tror da ikke, de fryser, tror du det? Nej, ikke lige nu, da. Så kan jeg lige rykke i mine ører.